Det er altså herinde bag mig, at kong Frederiks og dronning Marys kronjuveler om et kort øjeblik bliver sat på tvangsauktion. Skal vi sælge møslet for 10.000 euro? Skylder du 10 millioner? Jeg skal fandme have nogle penge, hvis du skal se den snakbok igen. 20 millioner euro. Det er så cirka halvdelen til hvem? Milo er forbryder nummer 1, og vi er dusørjæger nummer 1 og 2. Er I dusørjæger?